Velkommen alle sammen. Velkommen til åbningen af årets Lysfestival 2023. Vi er så glade og stolte over, at det lykkedes os at komme i mål med at have en lysfestival i år. We are so happy and proud that we have succeeded to open the festival this year. There has been a lot back and forth, and the other year we had COVID, and this year we had another problem, so we decided that when we had COVID, we had to spread people, and now this year we had to get people together. We have to share the energy. So we are sharing the energy, vi deler elektriciteten, og vi er nu også i gang med at dele energien på et helt, helt andet plan. Vi er nemlig oppe og køre alle sammen, fordi vi har lavet den største festival indtil videre, og vi har helt nye bolde i luften, som vi ikke har prøvet før. Vi har et nyt sekretariat, produktionsteam, og vi har fået en ny kommunikation, som er mere 2023, end jeg tror nogen andre. Det er helt vildt, som vi har følt medvind og velvilje overalt. Vi har fået velvilje i kommunen, vi har fået velvilje hos alle vores hovedsponsorer, og alle mulige mennesker har bakket op om de kunne være en del af det her, enten ved hjælp af deres økonomi, eller ved hjælp af deres rum, eller ved hjælp af deres båd eller noget andet. Så den her non-profit organization is actually now the most visited festival in Denmark. And we are not making anything else but good energy, smiles in the darkest season. Vi arbejder på at gøre os meningsfulde i København i februar. Vi arbejder på at gøre os uundværlige og blive en del af årets rytme i den her by. Det er på 6. år nu, og vi oplever nu, at der er mange, der stiller uret, hverken frem eller tilbage, men stiller uret ind til, at nu skal de ud om aftenen og se alt det, vi har fået til landet. We have had so many applications this year from all over the world, and we have succeeded in getting a lot of them, the best of them, through the curating process and also through the different possibilities and options we've had. We have some of our international artists here tonight, a special guest, and also we have had some of our collaborators from all over also are here tonight. So it's a new festival. We are celebrating the darkness of the season. We are also celebrating the darkness of Copenhagen, and we are celebrating the light in the city between us, how you want to take it. So this year our map has changed, our app has changed, our routes has changed, and the way you can get around is now walking, sailing, biking, driving, and so on. Still, we are working on sustainability all the time. Everything is made by sustainable technology and the app. We don't have so much paper. We think about this all the time. And in the organization, we also are trying to have an inclusive attitude toward all nationalities and cultures, and we have got that in now. And also in our organization we have all the time we are between the artists, 45%, 55% men and women or people who consider themselves being of different sex are almost equally, one year is one, this one year. So it's not because the curating team is only thinking about this, it comes naturally because of the quality of the applications. So the work in getting things to this country has been run by a very small office. We look like a million, but we are actually very few. And our communication
is also made by, yeah, Emma is sitting in United in Canada and taking care of communication with a 9-hour time delay, and we have another person here, Emilia, who takes care of the social media here, and then we have Anas, who's taking care of all the press related material nationally and internationally, and we have, we can see that everything is really well received and communicated. So this year we have changed a little bit. Now we have one division or district of light installations out in Refshaleøen. We have 6 pieces there due to the collaboration with Stine. Og fantastisk samarbejde. Tusind tak. Vi har en stor mængde ting ude ved Ørestaden, som man kan tage ud med metro. Og de er rigtig flotte, også ude i mørket der. Det samme mørke, der er i Refshaleøen. Og det tredje er så ude på Vesterkirkegård. Og jeg har selvfølgelig svært ved at lige at nævne, men jeg vil bare sige, at det kommer vi ind på lidt mere. Fordi jeg står bare her for at give jer lidt indblik i maskinrummet, kan man sige, men i virkeligheden også visionen i det her. Og jeg har den ære, at stadsarkitekt Camilla van Dørs kommer bagefter og fortæller om, hvordan at hun og byen dermed ser på det her. Så det er vi meget glade for. Så thank you for coming, city architect Camilla, after me. Ja. Så vi har udviklet den måde, at kortet er delt således, at man kan bruge flere aftener i lysfestivalen. En på Refshaleøen, en i Ørestaden ude på Vesterkirkegård, og en eller to herinde i byen. Det er ved at blive en vinterferieaktivitet, kunne man sige, at være her. Og det har i virkeligheden fra starten været målet, that we wanted to do activity through many days in this season, so people had a chance to relax, take a dinner, maybe sleep here, and come back to the festival. De tidligere år har vi været mere koncentreret, man kunne klare det hurtigere. Men vi håber, at mange af jer vil benytte jer af at tage ud til de steder og se det her, for det er meget, meget flotte ting, der ligger derude. Vi får stor inspiration fra andre festivaler, som vi arbejder med. Vi arbejder med festivaler i Oslo, Stockholm, Lyon, Brixen har vi et meget stort samarbejde med også, og hvor der er kunstnere heroppe lige nu og laver noget ude på Refshaleøen. Så det internationale netværk også på den front er øget, således at vi kan genbruge værker, som vi skifter enten virtuelt eller reelt, bytter værker ud, som så bliver brugt igen. Det er en stor værdi for os, og det er også en stor værdi, håber vi, for de andre. Vi har været nede, jeg har været nede i Lyon og set moderen over de her festivaler, og det, jeg kan se, at det er nye tider også for dem. Men vi er på vej videre. De mennesker, som skyldes, at vi er her i dag, det er de mennesker, som altså fylder 4 af 4 sider. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er jo ikke, this is not the Oscar nominations, but I have to say thank you to a few people, because this is the crowd of people here that makes it possible for us to run this festival this year, free for everyone, young and old, tourists and people living here. Så jeg skal ikke kede jer med det, men jeg synes alligevel, man skal lige stoppe op et øjeblik og takke til vores sponsor, hovedsponsor, som var med til at grundlægge, altså Strømmer, Danmark, Tivoli, som har en hel del ting, som de har lagt hus til i dette år. Selvom Tivoli er lukket, så omkranser vi Tivoli med nogle flotte ting. Vi har fået aften her af Royal Unibrew, og så er der nogle fonde, der har givet penge, på trods af, at de jo var nervøse i oktober. Skal man give penge til noget, der lyser? Og det var så William DeMange-fonden og Knud Højgaards fond, Augustinusfonden og overretsstavfører El Søjdens mindelegat. Og de har så givet kontante midler, som vi så har kunne bruge på at få blandt andet Jan og Isabella op, men også andre.
så skal vi også takke By og Havn for samarbejdet med at bruge havnen. Det er jo ikke altså noget, som der bliver taget chancer med, og det gør der det hele taget ikke. Vi føler, at vi arbejder under ordnet forhold. Vi arbejder med folk, som får løn eller overenskomst. Vi arbejder med, alle installationer er sikre, nok. Og at vi ikke arbejder med frivillige. Så det er, vi er stolte af som festival at sige, at vi opererer ikke med, at en masse unge eller voksne slider sig selv ihjel, fordi de håber på et eller andet andet. De er her, fordi at de er en del af os. Så har belysningsvæsenet, som nu hedder EDF, hjulpet os meget. Og firma, der hedder Stormborg, og Juleministeriet, som også nu er operativ i februar. Og så har vi så Kulturtårnet og et elbilfirma Polestar, som har fået lov til at køre nogle særlige ruter med en... Og så VNR-TV. Så er vi så ude i områdefornyelsen Bagnehøj, og vi er ude og sige tak til Refshaløens ejendomsselskab, Reften, Ørestad, Vandlag, Grønhavforening, Institut de Français, italienske kulturinstitut også, Teatermuseet og Broens Gadekøkken. Tak for det. And at the same moment, I would like to thank you that we have succeeded in getting a collaboration with Disneyland Paris. Thank you very much, Marie and Clotilde. Thank you also for coming here. This has been an extraordinary experience to work with the Disney team. Super intelligent, but also a lot of communication in order to make this work. I know that Tivoli has tried several times, we have talked about this and other people, to get Disney to Copenhagen. This is the first time that Disney is visible in Copenhagen. It's for the children over here at Broens Gadekøkken ved Skøjtebanen. Det spiller. I know that you will invite people to come over and you want to explain about the piece over there. For those of you who want, you can go after this with the Disney team to hear about the interactive installation there. Big time interactivity. Så er der nogle andre firmaer, der har hjulpet os, og så er der nogle uddannelsesinstitutioner, der har hjulpet os. Vi takker dem på vores hjemmeside og på alle vores skilte og på vores app, så jeg skal ikke trætte jer med det. Men der er nogle uddannelsesinstitutioner, Aalborg Universitet og KEA, og vi har tidligere med Arkitektskolen og med Next. Men i år har vi været ude og kuratere nogle ting, som vi har fået med i festivalen, som unge studerende bruger i deres studieforløb til at opdage, hvordan det er at arbejde, om jeg så må sige, at blive eksponeret i det rigtige liv. Og det er optur for de studerende, men det er også optur for os, og det er også et lag af inspiration og glæde for os alle sammen. Ungt Lys er også med. Det er en organisation under Dansk Center for Lys, som tidligere var koordinator af festivalen. En forening også, en meget sympatisk forening, som har en Ungt Lys afdeling, som har nogle vinduer, som de har fået lov til at låne af Tivoli oppe på den matrikel derom. Union Kål, som ejer den ø der, som, der har vi lavet en lysting, som bliver mere og mere tydelig nu, hvor de ikke er flyttet ind endnu, så vi har fået lov til at lyse på det også. Så har vi Holmens Kirke, som nogle af jer har meldt jer til den klassiske koncert, et classical concert i Holmens Kirken kl. 8, og det er jo gratis for jer, der er her. Og det er med Mogens Dahls Kor, Kammerkor, og med en verdenspremiere på et stykke, som er nykomponeret til i aften. Dan Hostel har også hjulpet os, Vallensbæk Kommune, Urbanplanen, mange mennesker. Statens Kunstfond, Statens Værksteder. Jeg kunne blive ved. Det var præcis det, der var visionen dengang. Det var, at flere og flere aktører fandt vej ind i det, vi har tilbydet, og fandt deres plads i det, at vi kunne skabe værdi for hinanden. Vi kan skabe værdi for dem, måske kulturel værdi, men måske også i mange tilfælde økonomisk værdi, i at de kan sige, at de er med her, eller at vi kan vise, hvor de ligger, hvad de gør, og
hvad deres værdisæt er. Det sker i høj grad, og det vil Camilla komme ind på med de forskellige distrikter i byen. Mener jeg, du kommer ind på, det håber jeg. Og Københavns Motorbådsklub har givet noget, også noget strøm. Så der er mange måder at komme ind i det her på. Og Gobo har givet os farvefiltre, således at vi kan farvefiltrere nogle af gadelamperne, det vi ser, når I kommer op ved Højbro Plads. Og så har vi fået sponseret nogle lamper af mange firmaer. Jeg tror, det bliver lidt trættende at høre på, men det vil jeg ikke gøre. Men jeg vil bare sige tak til det team, vi har, som består af en ny projektleder, som hedder Dorte, som jeg tror er kommet nu. Hun er roen selv. Jeg kan ikke få hende til at hylde ind ud af det, hverken op eller ned. Det er fantastisk at arbejde med dig. Og Ida, som har været herinde, og som fortsætter lidt endnu, superskarp, ingenting går under, alt kører. Og Sofia Iversson, som er ude stadigvæk, og hun er en blanding af kuratering og projektleder i mange. Det er et helt fantastisk team, vi har. Og så har vi så nogle specialister, som arbejder med det audiovisuelle, med projektionerne. Kasper og Nikolaj og Senja, som laver lyset i aften i kirken. Og så i Anders' PR-team sidder der så Mads, Christoffer, Andreas og Emma, som arbejder med det. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at jeg står sådan set bare og prøver ligesom at være ydmyg over, at vi møder alt den hjælp. Så det er det, vi lever af. So thank you very much. Thank you very much, artists, for coming here. We hope we treated you okay. I'm sorry for not being communicative all the time, but everything has been working out, I guess. And thank you to all of, tak til alle jer, som har bidraget til, at vi kan holde en festival. Og hvis der bliver et overskud, hvad jeg ikke tror, der gør, men lad os så bare sige, der bliver, så vil det blive brugt til, at vi laver lys igen næste år. Så det er det, vi er til. Og tusind tak, fordi I kom. Det var mine ord.